Mikkel Mak, du skal debutere i 24 timers Le Mans her i 2016. Du var tæt på at komme med ud og køre sidste år, fordi I var på reservebænken, kan man sige, men så var der ikke nogen af de andre, som udgik eller trak sig ud på forhånd, så I kom ikke ud at køre. Men det gør I altså i år, fordi I vandt mesterskabet sidste år. Det var altså tilstrækkeligt til, at man har kvalificeret sig og blevet sikret en plads. Det bliver lidt spændende at se. Men du har jo en særlig rolle i det her team. Der er nogen, der siger, at det er bronzekøren, fordi det er i virkeligheden den lavest estimerede kører, som har en særlig rolle. Men jeg vil nu altså også mene, at guldkøren, han har altså godt nok også en rolle, fordi han skal trække læsset. Du er guldkøren, du er også den yngste kører på holdet. Hvordan er det at være det? Hvor gammel er du i øvrigt? Jeg er 23. Men det er super sjovt at skulle prøve at samle et hold i så unge en alder. Nu havde jeg muligheden i 2014. Af at selv være sølvkører og have Jan som guldkøren på holdet. Så jeg har lært af en rigtig erfaren herre, og det er jeg glad for nu, hvor jeg selv er guldkører, og har brugt rigtig mange af de ting. Men jeg ser det ikke som et problem overhovedet. Det er super spændende for mig, og jeg synes, at jeg prøver at få dem alle sammen op til speed, da det er det, der er min opgave. Jeg synes, det er skægt, at du står der, du er 23 år gammel, og du skal for eksempel fortælle sådan en aldrende herre som Johnny Laursen. Nej, nu skal vi være søde ved ham, ikke mindst fordi han finansierer jo hele projektet, men han er også en meget hurtig kører. Men jeg synes, det er skægt, at du skal stå der og bidrage til at gøre ham hurtigere, og måske derigennem også sikre, at I kommer øverst på podiet, når I når frem til kl. 15 søndag eftermiddag. Jamen, altså nu Formula Racing, de har også sponsorer, som er med til at støtte op om alt det her. Og som du sagde, så Johnny, han er meget hurtig. Han er nok i top 3 over de hurtigste bronzekører, der er i verden. Så han kan bestemt køre bil. Og at jeg er meget yngre end ham, og lærer ham at køre, det er jo bare fordi, at jeg er rigtig dygtig til det, jeg laver. Og selvfølgelig lærer jeg også noget af at sidde og se video fra Johnny. For der er der en gang imellem et sving, han tager bedre end jeg gør, og så tager jeg det med over. Ligesom jeg sidder og bruger min tid på at tage alle mine sving og vise ham, hvordan han skal gøre. Og i virkeligheden siger du noget helt, helt centralt, nemlig at det her med at køre racerløb, motorsport, det er for alle aldre på en eller anden måde. I virkeligheden taler man ikke rigtigt om noget med alder. Det er faktisk først på det tidspunkt, hvor udløbsdatoen den står trygt på ryggen, at man begynder at forholde sig til det. Man samarbejder, man har et fælles mål, man har en passion, og det er vel det, der handler om. Og det er vel også årsagen til, at det fungerer. Du har jo også en pige på holdet. Det er også ganske, ganske usædvanligt i form af Christina Nielsen. Ja, altså det er super spændende det hele. Altså mig og Johnny har kendt hinanden længe og kørt sammen i nogle år nu. Christina kender jeg fra dengang vi kørte go-kart mod hinanden. Og Christina og Johnny kender hinanden fra hvor de bor. Så vi alle sammen kender hinanden på kryds og tværs. Så det er jo bare hyggeligt, at vi alle sammen er samlet, og nu skal vi bare ned og gøre det, vi alle sammen har glædet os til og kæmpet for.